den skal vi have på forlagt. Jeg hedder Christian Lollicke, og jeg er instruktør på forestillingen 68. Jeg hedder Tammy Øst, og jeg er skuespiller og en slags musikalsk instruktør, medinstruktør på forestillingen. Vi har leget med musikken, smadret rundt med musikken og forsøgt at få den til at genopstå, så vi ikke havner i at lave en musikforestilling, som er en karaoke-forestilling. Vi prøver primært at have de engelske tekster. Der er noget, hvor vi har for dansk taget tekster sådan rundt omkring og lavet en dansk version til noget, blandt andet Velvet Underground. Har også selv lavet noget musik. Ja. Eleanor Rigby, I'm the Walrus. Rainy Day Woman, altså den der med Everybody Must Get Stoned, Bob Dylan. Jefferson Airplane. White Rabbit. Masters of War, også Bob Dylan. Ugliest Part of Your Body, yeah. Frank Zappa. What's the ugliest part of your body? Ja. Yeah. Immigrant Song, Led Zeppelin. Nu skal vi jo i gang med at prøve det.